Ja, hej og velkommen til den her video. Vi fik desværre ikke lige opdateret på den der cykel-video-ting. Men det var super fedt derude. Og hvem vandt? Det gjorde Tushi. Tushi, ja. Ja. Anthony Tushi. Ja. Og vi så, hvem så vi derude? Vi så Pogacar, vi så Vingegaard, vi så Fuglsang. Ja, Fuglsang, vi Og så ham med flest Tour de France-sejre. Cavendish. Ja, nemlig. Og Mørkøv. Vi så rigtig mange. Ja. Og I kan lige prøve at komme med herover. I skal lige prøve at se den flotte udsigt, vi har fået, og den flotte altan. Kæmpe altan. Ja, det er ikke lige noget, man ser hver dag. Vi får super tæt på Disney.